Halløj, halløj, halløj alle sammen. Og hej mine kære venner. Og først vil jeg lige sige tusind tak, fordi I følger mig. Jeg er ovenud lykkelig, fordi I gør det. Og den her, den sidder godt nok meget langt. Og jeg skal prøve lige at sætte trin lidt ned. Sådan der. Så får man lidt mere af mig med min fede krop. Nå. Først vil jeg lige sige tak, fordi I følger mig. Og I er min engle, og I er som en... Jamen, vi er som en stor familie nu, synes jeg. Og det er dejligt. Jeg synes, det er rart, at vi sådan har den her tæthed. Vi har den her connection. Også fordi, at vores hobby, det er jo en livsstil. 100, det er det der. For mig er det en livsstil at lave scrap. Og det synes jeg også, at jeg viser. Men... nu har jeg prøvet at filme den her film her 5 gange. Og hver gang, der synes jeg bare, at jeg ligner sådan en sur kartoffel, eller... jeg ved sgu ikke. Det var noget værre juks. Nå. Kære venner. Tak fordi I kommer med noget konstruktivt kritik. Og noget ris om nogle forskellige ting, og noget andet. Og så for al rosen. Jeg bliver så varm om hjertet, når I roser det, som jeg har lavet, eller det, som jeg gør, eller det, som jeg siger, eller når det er. Det varmer dybt, dybt inde i min sjæl. Og jeg synes bare, at det er rart at være en del af det her sammen med jer. Og når nu jeg siger, at det er en del sammen med jer, det er jo fordi, at min YouTube-kanal, det er for mine film. Ja, selvfølgelig er det, men det er også for fællesskabet. Og jeg synes, det er vigtigt, at man har det her fællesskab. Og det har vi jo herinde. Vi er åbne, vi er ærlige over for hinanden, og det er bare så dejligt. Når det så også er sagt, skal man også kunne tåle at få lidt kritik. Konstruktivt kritik. Og det er vigtigt. Og når jeg for eksempel får noget kritik. Først på grund af en sygdom, jeg har, der gør, at jeg bliver hurtigt sur. Lige når jeg får den. Så læser jeg den igen. Så siger jeg, nå ja, okay, der er noget om det. Så læser jeg den ikke til. Og så tænker jeg, okay, nu kan jeg godt se, at der er noget her. Og det træder jeg selvfølgelig til mig. Om jeg ved det eller ej, så gør jeg det. Og så bliver jeg ked af det. Fordi at jeg føler ikke, at jeg gør det godt nok for jer. Men igen det. Den her YouTube-kanal, den er jo for mig. Det er jo min YouTube-kanal. Selvom jeg siger det. Det er så fællesskab. Undskyld, jeg skal lige have en tår med kaffe her. Selvom jeg siger også, at det er fællesskab er det her. Og det er det. Men i bund og grund, der er det jo mig, der bruger en masse timer på at forberede mig for at lave en masse fede ting til jer. Jeg prøver at hoppe ud i en masse ting, jeg aldrig har prøvet før. Netop fordi der er en masse, der spørger, kan du ikke prøve, og kan du ikke prøve, og kan du ikke prøve? Jo, selvfølgelig. Jeg prøver. Jeg har boet det. Altså, jeg er så frisk, så jeg prøver alt, hvis det kan lade sig gøre, at jeg kan det. Og kan jeg ikke, jamen så må jeg også bare erkende, at så er der det bare. Og ja. Og at min film så bliver monsterlange. Og I så ikke gider se dem. Så der bliver jeg jo ked af det. Fordi det smarte ved YouTube, det er, at man kan gå ind på startsiden, lige rulle ned, og så kan man sige, fortsæt med at se, eller se videre på, eller hvad det er, de skriver. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er, de siger. Men det er også lidt meget, eller skriver. Så det vil sige, at du kan jo bare pause filmen undervejs. Du behøver jo ikke at sidde og se alle filmen, eller sidde og se hele filmen, ude i en køre. Det kunne jeg da heller ikke selv. Altså, der er mange, hvor det er 2 timer, et eller andet krimskrams, hvor jeg tænker, okay, woohoo! Sing halleluja, altså, vi må videre. Men så pauser jeg den, og så vender jeg tilbage til den, når jeg tænker, så er jeg parat til at se slutningen på det her. Men vil man gerne have at vide, hvad det er for nogle produkter, jeg bruger, og så videre, fordi I vil også gerne have, at jeg skriver tingene. Og jeg må sige til at starte med, at jeg gjorde det jo, men jeg har bare ikke den overskud lige i øjeblikket. Det har jeg ikke. Jeg har ikke overskud til, at jeg skal bruge 4 timer på, og skal sidde og skrive tingene på YouTube. Altså, jeg er ordblind, og
bruger dobbelt så lang tid som I andre måske til at skrive, fordi jeg lige skal have det til at skrive, eller have det rettet til og sådan noget, ikke? Men ja, altså der vil jeg sige, at kunne I ikke bare tage og pause min film, og så lige skrive ned en liste eller et eller andet, og så vende tilbage til filmen, eller I kan pause den og så finde tingene frem. Eller laver vi det live, så de skriver til mig, vent lige 2 sekunder, fordi jeg skal lige finde det her, eller giv mig lige 2 minutter, fordi jeg skal lige din og datten. Jamen fint nok, så begynder vi bare at lave noget andet, som jeg ved, at alle kan finde ud af at lave. Altså, værre er det jo ikke. Vi skal jo hjælpe hinanden, og hvis det er fordi, at det er tiden, der er forfærdeligt for jer, og ubehageligt, som jeg så også var inde på tidligere, jamen... Så pause den og vend tilbage til filmen, når det er, du føler, du er parat til det. Der var ikke nogen, der siger, du skal sidde og se alle 2 timer på en gang, eller 3 timer, eller 45 minutter, eller hvor lang nu min film er. Jeg har prøvet at dele det meget op, sådan, så der er korte film, der er nogle, der er lidt længere film, og så er der lange film, og rigtig lange film. Og det synes jeg også, at jeg har gjort sådan rimelig til bravur, synes jeg. Og det er jo igen det er, hvad jeg føler, hvad jeg synes, at jeg kan. Som jeg har været inde på rigtig, rigtig mange gange, så har jeg nogle forskellige sygdomme. Og ja, man kan måske ikke lige se det ud til, jo, jeg er fed. Ja, det er der mange andre i Danmark, der er. Men jeg har noget med hovedet, og jeg har noget med kroppen. Og så er det, og det kan jeg ikke laves op på. Der er en masse, der har delt de meninger om tingene, men sådan er det. Og det er også fair nok. Fair nok. Der skal være plads til os alle, husk jeg. Og som jeg har til at starte med i min video sagt, at vi er anderledes alle sammen. Der er ikke nogen af os, der er ens. Ikke én af os er ens. Og i min indledende film har jeg også fortalt, at det er okay at være anderledes. Man behøver ikke at være fru Hansen Scrapper, altså, eller nu er det ikke fru Hansen hobby, jeg lige hentud til det overhovedet ikke. Det var bare lige et navn, der bare lige kom op. Det kan også være en herr Jørgensen, eller en herr Hansen, eller whatsoever, eller andet. Jeg er ikke perfekt, og det har jeg aldrig nogensinde udgivet mig for at være. Og jeg bliver det heller aldrig. Jeg er mig, og jeg laver filmen, der bliver anderledes, vil jeg sige. Når jeg har gået og forberedt mig en hel dag, og tænkt så, nu sidder den bare lige i skabet. Nu skal det bare blive aften, og nu skal vi filme. Det er fint, vi kommer til aften, og vi kommer til filmen. Og hvad sker der så? Ja, der sker det, at jeg ikke kan huske, hvordan jeg havde forberedt sig. Og det er rigtig øvrigt. Men til gengæld har jeg så sat tingene frem, så det giver mig sådan en, hey, nå ja, det er jo nok lige det. Og så prøver jeg det. Når man så prøver tingene, så bliver det jo ikke bare lige sådan, som jeg havde forestillet mig. Vel, det gør det jo aldrig. Og jeg laver sgu så mange fejl. Og igen, det er jo sjovt. Altså, det er jo sjovt at se, hvad det så kan blive til i stedet for. Der er ikke nogen, der siger, at det skal være perfekt. Ingen er perfekte her i Danmark. Eller i hele verden. Vi er anderledes alle sammen, og vi gør det på hver vores måde. Så mit håb og mit ønske er, at I stedet for at sige, ej, vi gider ikke at sidde og se en film på 2 timer, eller en time, eller 45 minutter, pause den og vende tilbage til den, når der I har lyst. Og er det fordi, I så ikke kan se, hvad jeg bruger af ting, så vil jeg sige åbne øjnene, fordi jeg viser, hvad det er, jeg bruger. Og det gør jeg. Og jeg fortæller også, hvad jeg bruger. Og jeg fortæller også størrelserne. Og hvis nu man er i tvivl, og det er en live, så bed mig lige om at gentage det en gang til. Og så gentager jeg det også. Det er der ingen ben i overhovedet. Tada! Det er en win-win situation. Nå, det var vist alt for nu, tror jeg. Jeg må hellere gå ind lige og hvile mig lidt, inden min mand han kommer hjem. Det har været en hård dag i dag. Jeg har sgu lidt en masse ting, inden jeg skulle forberede til i aften. Og det meste af det har jeg nået, og meget af det kan jeg ikke nå. Fordi jeg bliver nødt til at gå ind og lægge mig nu. Så men jeg ønsker jer en rigtig dejlig dag. Og
Vi ses i aften. Så kig på, ikke YouTube, men på Facebook, fordi jeg kan ikke gå live på YouTube endnu. Og det kan jeg ikke, fordi jeg skal have 1000 følgere. Så sidder du derude og ikke følger mig allerede, og ikke er en af mine venner, så gå lige ned under her i filmen og tryk på abonner. Når I så har trykket på abonner, så tryk også på klokken ved siden af. Fordi gør I det, så får I også besked, når jeg lægger en film op. Så rigtig god fornøjelse. Pas på jer selv. Hej hej.